Smack face. Goddag, så det er fredag. Det er fucking fredag. Jeg har haft overarbejde de sidste 2 dage. Så derfor så har jeg ikke været så meget på YouTube. Jeg har ikke haft så meget tid til lige at gå ind og lægge thumbnails på. Lige lave nogle thumbnails i første omgang, og så smide dem på. Jeg har ikke haft så meget tid til at drikke kaffe af min dejlige Razer Cup. Jeg ved ikke, om jeg skal se kaffen. Hvad er dernede? Den er helt varm. Den er satme varm, du. Og lige før linsen dukket. Men det er kaffekoppen. Og det er fredag. Det er også derfor, videoen hedder fredagen den. Et eller andet i et eller andet. Jeg kan ikke lige sige det på nuværende tidspunkt. Video kommer garanteret til at hedde fredag den 6. i et eller andet crap shit. Fuck my life. Et eller andet hedder den garanteret. Men det her det er i hvert fald en lille hyggelig vlog. Fordi at jeg kom i dag til at lave en kæmpe fejl. Udover at jeg ikke har klippet mit hår, så kommer jeg til at lægge den samme video op 2 gange i træk. Jeg kommer til at lægge hurtigt Let's Play 13 op 2 gange i træk. Og det er eddermame med fail, fordi det er ligesom jeres daglige skud af underholdning, og jeg synes virkelig, det er noget pis. Så derfor så laver jeg en vlog. Jeg havde faktisk også lyst til at lave en, så det passer meget godt. Men jeg laver en vlog og lægger den ud med det samme, derfor så bliver den ikke så lang, fordi så kommer det til at tage lang tid for mig at uploade den. Men jeg laver i hvert fald en vlog. Surprise, som I så sidder og kigger på nu, fordi jeg spasser ikke lige tænker over, at kameraet sidder der. Men det er fordi, man er vant til at snakke med sig selv. Og så ligesom, skal bare åbne sig ud til alle. Åbne sig. Virkelig bare dialate ud over hele sit publikum og bare op. Nej, det er klart lige ud, tror jeg. Men jeg laver en vlog, fordi jeg synes, det er synd for, at I kan klippe det der tech-deal. Kæft, man. Jeg er stadig stresset. Jeg var på arbejde i går var jeg på arbejde i 15 timer, tror jeg, og dagen før var på arbejde i 14 timer. Og så i dag har jeg kun været på arbejde i 5 timer. Men jeg synes bare stadig, at man er mega træt. Altså, YouTube bliver lidt forsømt, når det er, at man er så meget på arbejde. Og så derfor, at I skal være glade for, at jeg har et lager. Er så en spasser til at uploade de rigtige videoer. Det er jo så, det er jo så mig, der er en klam faggot shit. Altså, det må jeg undskylde. Jeg er ikke slet ikke kommet over det. Det er bare sådan et kanal, det er bare guld. Og hvis ikke det bliver behandlet som guld, så... Det skærer mig lige hjertet, mand. Det vil svare til, at der var en gut, der havde brugt hele sit liv på at bygge en vores maskot. Du så lige lånte den og kørte den ind i en væg. Altså, Nej. Så nu kommer den her, og så i morgen kommer det afsnit, som jeg tænker mig at lægge op. Og så har jeg også endelig lavet en Tech.dk med min G13 keypad, for det er der mange af jer, der har ønsket. Så derfor så kommer den også ud her i løbet af weekenden på et eller andet tidspunkt. Tech.dk, det er nice. Det er nyt. Det er en god... Jeg føler, det er en god sag. Jeg er meget tilfreds med den, så jeg håber også, I kan lide den. Og så, ja, det ved jeg sgu ikke. Altså, masser af crap shit ud over det hele. Jeg skal filme noget i weekenden her, om ikke andet noget med Benny. Noget, måske noget Saints Row. Man ved sgu aldrig lige, hvad der kommer kørende. Tyrende. Og så bare en masse andre ting. Og så kommer der... Jeg har selvfølgelig også snakket med nogle af mine sponsorer. Jeg har lavet nogle aftaler lidt hen ad vejen, tror jeg. Jeg har ikke helt fået det 100% på plads endnu. Men der er i hvert fald snakket om Razer, der er snakket om Gigabyte, og der er snakket om BenQ. Som alle tre måske muligvis 90% sikkert vil sende mig noget. Og hvis ikke ved, hvem BenQ er, så er dem, der laver gaming monitors og monitors til at redigere på og sådan noget. Og sådan virkelig, virkelig lækre skærme og Gigabyte Buddy ved, hvem er, og det burde de også ved med Razer. De laver Razer laver kopper. Ej, Razer de laver også gaming-relateret elektronik. Som I også ved allerede, jeg gider ikke engang at forklare det. Ja, Gigabyte de vil sende mig noget Avia gaming-serie udstyr, en mus og et tastatur. Selvom jeg lige har fået et tastatur, der er mekanisk. Men de vil faktisk sende mig et nyt tastatur og en anden mus, som jeg kan få lov til at lege lidt med og lave en video med det. Så I også får noget mere Tech.dk, mere, jeg skal bare have mere hele tiden. Og så håber jeg ikke, at jeg får så meget arbejde, så jeg har en chance for at lave alle de videoer. Så det er sgu virkelig nice. Men jeg har i hvert fald lige siddet og dummet lidt med at lave den der HD Let's Play fail, screw up shit. Pis mig jo revende. Men så har jeg så til gengæld min baggrund. Som jeg har skiftet i dag væk fra arkitekt-looket til noget mere sådan sleeve-bånd-agtig ting. Er der mange af jer, der spurgte, hvor helvede jeg får den fra, den der pauseskærm der. Og, altså, det er jo en default Windows pauseskærm, jeg har valgt, så... Altså, I burde jo, om ikke andet, selv have den liggende i forvejen allerede. Hvis I har Windows 7, godt og vel, liggende inde i jeres...
Prøv at højreklikke og trykke personlige indstillinger. Og så tryk noget pause-skærm ned i højre hjørne. Og så kommer de frem, så kan du vælge, så kan du trykke eksempel, det jeg har gjort. Og så kommer den her lækre ting, hvor den så deler sig ud over alle de skærme, du har sat til computeren. Også den sidste, hvis den gider at køre ned. Køre ned derover. Tak. Så den her. Og det ser vældig pænt ud her i baggrunden, fordi det er sådan noget innovativ farveløjse. Men i hvert fald, undskyld for den video. Jeg skammer mig meget. Det gør jeg. Puha nej. Og nu vil jeg komme i gang med at filme lidt. Køre lidt til Holbæk. Chill lidt. Køre hjem igen. Så i hvert fald tak, fordi I gad at kigge med. Og tak til den gut, der kom ned i fucking i dag, i fredag her, og gav mig en cola. Der var en, der kom ned til mig og gav mig en cola og en, jeg tror, en sneakers, tror jeg det var. Nede der, hvor jeg arbejder, nede i Kalundborg. Og det var fandme tiltrængt. Det var lige om morgenen, det var, man går helt færdig for energi. Jeg har en grim gul hjelm på og går og graver som sindssyg, og så kommer han lige derned, mand. Det var fandme nice. Så hvis du ser med nu, tak for det. Jeg vil ikke opfordre flere til at komme ned med cola, eller I må gerne, men det, altså jeg kan ikke lige tage imod ting fra folk, jeg kender. Det er sådan, hvad skal du gøre til, har du 3.000 kroner? Jeg kender dig ikke, jeg vil helst ikke have dine penge, ikke fordi at du, at du er fremmed, men bare fordi jeg kan ikke lige tage imod ting fra andre folk. Kun sponsorer, dem elsker jeg at tage imod ting fra, og det gør jeg også i forvejen, ikke? Kasketter, tøj og kopper. Kaffe og luft og ting. Men i hvert fald, tak til den gut, det var dejligt. Og ja, arbejder i Kalundborg det meste af næste uge også, så der er en mulighed for at komme ud og sige hej. Dog, så skal I lige, inden I går helt amok nu, lige tænke over, at jeg er på arbejde, og min chef står og ser meget sur ud over hjørnet, så det er ikke sikkert, at jeg har tid til at sige hej, når I kommer ned. Og jeg vil også anbefale jer måske lige at kigge situationen ad. Altså, ikke lige kigge ind i baggrunden og vaden ind, men gerne autograf og smadre lige ned i randen og få en gravmaskine i hovedet og sådan noget. Det går ikke. Så I må lige, jeg vil næsten sige, helst ikke kigge forbi for mange for tit. Det går ikke. Altså, jeg vil gerne have, at der kommer folk, men det lyder også svært. Jeg vil helst ikke have, at I kigger, når jeg er på arbejde. I må godt, en enkelt eller to, det er fint nok, men ikke for mange. Jeg ved ikke, hvordan fanden jeg skal runde ud den her igen. Det er okay at komme ned og sige hej, men til de hensyn til jer på arbejde, og jeg har et arbejde, jeg skal udføre, og jeg har en chef, og alt muligt, og også arbejdssikkerhed og sådan noget, så er den vist drevet nogenlunde ud, i hvert fald. Tak til den gut, og tak til de andre, der også har været dernede. Det var hyggeligt at møde nogle fans. Jeg elsker at møde fans. Det er så dejligt, det er så flinke mennesker, man tiltrækker, ikke? Så derfor er jeg sgu bare glad, og nu håber jeg, at I kan klare den her lille vlogger-fucker, ikke? I mellemtiden. Godt banshees. Men EPF forresten, gå ind på deres fucking. Jeg har lige hørt, at deres salg er steget mere end jeg ved ikke hvor mange procent. Jeg ved ikke om det er fordi Dybvad kommer, eller fordi at jeg har meldt, at jeg kommer. Men i hvert fald, hvis I kommer derhen, og jeres primære opgave er at game, og selvfølgelig lige sige hej til mig eller nogle af de andre YouTuber, så skriv det endelig YouTube. Jeg glæder mig til at se de andre YouTuber eller andet på deres tagmål, fordi så kan ham ejeren se, at det er altså ikke kun Dybvad, der tiltrækker folk, gamere og den slags. Det er også YouTube ofte. Vi skal have det danske YouTube community, det skal lige lidt op. Vi skal lige have løftet lidt, altså det sidder stadig lidt fast i bundslammet. Det skal op over, og så kan vi begynde at løfte sky high, ikke? Så i hvert fald, tusind tak til jer, at kigge med. Husk at gå ind og tjekke NPF ud, lige at gå ind lige og kigge, om ikke andet melde jer til. Fordi jeg vil være der, Brine vil være der, P-Dog vil være der, Benny vil være der, Jens Forum vil være der, Dyttekort, Dildemus vil være der også. Så der er masser at sige hej til, og vi er der udelukkende for at sige hej, og for at kysse jer, og for at give jer gratis sponsorting i hovedet røv. Nej, puha nej, det ved jeg ikke godt. Men i hvert fald, kig forbi, husk at gå ind på deres tagmål, og så vis ham, hvem fanden det er der. Altså, hvem er det, der kommer, var. Prøv lige det. Det bliver jeg meget glad for. Mit navn er Gex. Vi ses.